Hej, vi skal lave mad i dag. Vi skal lave rigtig god mad. Vi skal lave en grillet steak med whiskysauce. Så vi starter lige med at hakke løg. Den skal vi så lige have kylet over på. En gryde. Skal vi lige have noget god temperatur på. En lille smule olie. Og så bare løget op i. Sådan. Rosmarin, altid en god ting til whiskysauce. Lidt af det. Mens vi lige venter på, at det bliver ordentligt varmt. Bøffen. Dejlig kød. Der må godt være lidt fedt på. Der skal gerne være lidt fedt på, så smager det sgu lidt mere. Og over på grillen. King George 4. Dejlig slave. Det går dejligt ud af. Lidt vand, lidt fond, lidt fløde og lidt mel. Lige en chat vand. Fond. Fløde. Og whisky, det kan sgu aldrig få nok af. Så. Så bøffen den skal lige have en smut på grillen. Den skal ikke have for meget, så den bliver sådan fuldstændig gennemstegt, så bliver kødet bare kedeligt. Det er der sgu ikke rigtig noget med. Og så det sidste hemmelige våben, så man ikke får alt det der løgsnask og så videre med. En sigte, så bøffen over på tallerkenen. Fedtet, det kan man altid skære fra, men det smager sgu godt. Og så har vi lidt sovs. Sådan, et stykke grillbøf med whiskysauce. Meget nemt, meget hurtigt, meget lækkert.